Det er faktisk det, jeg altid har drømt om, at se ud som en sexdukke. Det at være en bimbo, embracer alt det, jeg synes er sexet ved at være en kvinde. Femininitet, seksualitet og være lidt pornolækker. Hej! Kom bare ind derovre. Åh nej, hunden! Pis! Ind der! Ej, træls. Jamen altså, kom så med. Velkommen indenfor til vores hjem. Det er vores 2 hunde, og det er min kæreste Rob Blake. Og det her er så vores soveværelse, men også mit kontor. Welcome to the pink jungle. Det er tydeligvis mig, der har dikteret alt herinde. Jeg hedder Alicia Mira, jeg er 27 år gammel, og jeg er født og opvokset i Nordsjælland. I dag bor jeg i England, og jeg lever fuldtid som bimbo-doll. Det vil sige, at jeg lever af mit udseende, og jeg dyrker en interesse i body modification for at ændre min krop. Når man skal klø, når man har make-up på, jeg klør altid sådan her, for jeg spørger altid, hvorfor sidder du prikker dig i hovedet? Det er, fordi jeg har make-up på. Jo voldsommere, jo bedre i virkeligheden. Jeg har fået lavet en brystforstørrende operation, og så har jeg fået fillers i kinderne, og jeg har fået lavet mine læber 10 gange, tror jeg, måske mere. Og så har jeg fået botox her, og så har jeg lavet min negle, og så har jeg langt kunstigt hår. Det er cirka 2 år siden, jeg startede med at gå i lyserødt tøj og hele den her rejse inden for bimbofication-verdenen. Så det er relativt nyt stadigvæk. Mit skønhedsideal er kvinder med store bryster, langt lyst hår og kunstige negle og store læber og lipgloss og crazy makeup for at se så dukke og plastikagtig ud som muligt. Lidt koldt at drikke. Vi bor i Worthing, som er på Englands sydkyst. Det er faktisk, fordi du fik et arbejde herovre. Ja, jeg fik et job i et tattoo-studie herovre. Og det har lidt tropiske vibes for os, fordi lige inden vi flyttede hertil, så boede vi i Stockholm. Og hernede har vi palmer, og havet ligger seriøst lige rundt om hjørnet. Det virker som om, at der er lidt større, sådan, du ved, men folk er lidt mere large, ikke? Det er meget mere frihed herovre. Det er okay at se lidt underligt ud. Jeg synes ikke, der er så mange, der kigger mærkeligt eller sådan beskuer os, som der var i Stockholm. Jeg er ved at skabe mit eget brand. Det har været nemmere for mig at leve mit liv, som jeg gjorde tidligere, inden jeg var interesseret i bimbofication. Det er klart en udfordring hver dag med alt det at blive mødt, så det er noget, du skal have en super stærk ballast for at kunne klare. Jeg kan se på min Instagram-story, hvem der følger med, og der er rigtig, rigtig mange fra min tid på universitetet, som ser med og ved, hvad jeg laver i dag. Jeg ser det virkelig ikke som noget, der er kvindefjendsk, det jeg gør. Jeg ser det som om, at jeg har mit eget frivalg som kvinde, og det kan godt være, at det måske er for at være et objekt for mænd, men det er jo stadigvæk mit valg. Det er jo ikke sådan, at der er nogen, der bestemmer over mig i det daglige liv. Jeg ser mig selv som feminist. For mig er en feminist en kvinde, der står ved at være den kvinde, hun er. Lige meget hvad resten af verden og mænd synes. Jeg synes rigtig meget, at feminismen i dag går ud på at hade mænd. Jeg elsker mænd. Jeg synes, mænd er awesome. Jeg synes, det er interessant at bruge min kvindelighed til min styrke i virkeligheden. Min seksualitet som min styrke. Jeg siger ikke, at jeg træffer min valg selv, fordi at det bare er lige det mest opportune. Det er virkelig noget, jeg har overvejet, siden jeg var ganske ung. Ellers havde jeg jo gjort det noget før. Skal vi gå ind ad den her gade, tænker jeg? Ja. De er jo lukket nu alle sammen. Everything is closed. Men jeg tænker også, at vi går ned til pigeren. Ja. For mig så giver det bare en styrke at også kunne gå ud på gaden og måske tænde lidt på, at folk kigger. Det tænder mig bare så meget, at jeg bare skal være den her knippedukke. Jeg synes, det er så fascinerende. Jalousien, altså... Jeg har ikke noget imod, at folk føler begær for min kæreste. Jeg tror, jeg er så sikker på dig, så jeg ved, at jeg har dig, og du er min. Jeg siger
jeg er bimbo. Jeg siger det som noget, jeg er stolt af. Der er rigtig mange flere ting i det, end bare at have store bryster og store læber og langt lyst hår. Vi er begge to mennesker, der udvikler os og er meget into det her body modification. Så hvis Alicia hun får nogle fillers, hvor at det har nogle ændringer. Det er hele processen, der er livsstilen, og der er det, vi synes, der er sjovt, og det går op i. Men det er vigtigt, altså du ved, vi har altid en anden tryk. Hvis ikke jeg havde mødt Roblex, så tror jeg måske ikke, at jeg havde gjort alle de ting, jeg har gjort. Ikke fordi du har inspireret mig til at ændre mit udseende, men du har inspireret mig til at være mig selv. Og du ved, give a what anybody thinks, because Your style. your style. Knuckles. Det her univers med at være sådan sexdukke og være bimbo, det er noget, jeg selv har valgt. Der er rigtig mange, der tror, det er synd for mig. Det er virkelig, virkelig ikke synd for mig, det jeg gør. Fremtidige operationer og ændringer på min krop, jeg godt kunne tænke mig, har mange af mine overvejelser i hvert fald været på at få større bryster. Det har jeg faktisk booket en tid til. Og så vil jeg gerne have en større rumpe og bredere hofter, for at få illusionen af det helt ekstreme timeglasfigur. Nogle lidt mere bizarre ting, jeg har overvejet, er at få syet fingrene sammen for at kreere en dukkehånd. Og for at lige toppe det, så synes jeg, det kunne være interessant at måske få fjernet ribben. Seriøst, den er så vild. Den er præcis, som jeg ønskede mig, så det er nice. Jeg tror, det er virkelig vigtigt at forstå, at jeg er ikke utilfreds med, hvordan jeg ser ud. Jeg har elsket den næse og elsket de tænder. Det er jo kunst for mig, så jeg vil ikke synes, det er forkert at sige, at jeg ser min krop som altså et kunstprojekt. Hvis jeg havde valgt den lette vej og bare havde sort tøj på, som jeg plejede at gøre, alle sådan nogle ting, så ville jeg ikke føle mig som mig selv. Men det er en super svær beslutning at træffe og skille sig ud på daglig basis. Men jeg er super glad for, at jeg har taget den beslutning, fordi jeg føler mig som mig selv nu, og jeg ser ud som mig selv. Hvordan jeg føler indvendigt.